Jeg lovede at lave en lille video om den mulige nye lampe, vi kunne tage hjem, til dem, der gerne vil have en mere prof lampe end de helt billige UV-lamper. Jeg har fået den her, som kommer i en lækker kasse med skumindtræk, der passer til lampen og alt muligt. Og her står den så. Den udmærker sig ved, at den er genopladelig. Se, der står battery capacity der. Der er et stort tydeligt display. Den har 4 timerindstillinger, 10, 30, 60 og 99 sekunder low heat mode. For dem, der er lidt sarte. Den har en kontakt, en on-off knap. Og en on-off knap, den er rigtig god, fordi så står lampen ikke med konstant spænding på. Så det øger holdbarheden af lampen. Bunden sidder fast med magneter, ligesom vi egentlig kender det, men de her de er meget nemmere at tage af. Så når man skal lave fusser, så er det hurtigt at tage bunden af. I kan se, at den har nogle spor nede i her bunden, og de der er selvfølgelig til, at man skal lægge sine 4 flade fingre her, når man hærder. Men så har den sådan en forhøjning her i hver side. Jeg kan se forhøjningen. Og der lægger man tommelen på. Og når man lægger tommelen op på forhøjningen der, så er der inde i lampen i hver side 4 små dioder hernede, der lyser på tommelfingerneglen skråt nedefra. Det er, undskyld mit sprog, delen broderer med smart. Det er egentlig noget, vi godt kunne bruge. Ellers er der masser af dioder inde i, og de er placeret, så man kan næsten ikke undgå at hærde produktet, hvis man sætter noget herind i. Den er super god. Og så er den genopladelig, som jeg sagde. Der er et håndtag i, som er nem at flytte på. Og når man har den stående på bordet, og har den kørende på batteri, så er man jo behageligt fri for en ledning. Men ledningen, som hører til, den er også nem at putte i. Og der står i brugsanvisningen, at man skal lade i 4 timer, så den fuldt opladet. Og så burde dioderne her lyse grønt, står der. Jeg har lavet den her op i 4 timer. Der er ikke en skid, der lyser grønt, men de lyser rødt alle sammen. Så nu prøver jeg lige at tænde den. Jeg kan lige sætte bunden på også. Så I kan se det. Tænde på tænd- og slukknappen. Sådan. Så kan I se, at dioderne de lyser rødt. Lige nu så har den netstrøm, eller almindelig ledning i. Og den kan jeg bare tage ud. Jeg har lavet den op, så der er masser af strøm på. Den skulle kunne lyse i 8 timer. Altså, den skal kunne være i drift i 8 timer. Det vil jo sige, at den holder rigeligt sin arbejdsdag, så kan man sætte den til at lade om aftenen, når man går hjem. Skidesmart. En anden smart ting, det er, det ved ikke, om I kan se, at når man tænder den her, lyset er lyserødt. Er det cute, eller er det cute? Det er helt vildt cute. Hvis man tænder på 10 sekunder, så er det sådan, altså har den en hukommelse indbygget, så næste gang man stikker hånden i, så vil den starte på 10, hvis man altså ikke har slukket den, sådan som jeg lige gjorde der. Jeg prøver lige at tænde den igen på 10. Så lyser den i 10 sekunder, skulle I gerne kunne se. Vi holder lige ud i 10 sekunder, så burde den gå ud. Sådan. Og næste gang nogen så stikker en hånd ind i, hvis ikke jeg har rørt ved andre knapper ellers, så starter den og tæller ned fra 10 sekunder. Det er da skide smart. Det ville den selvfølgelig også kunne huske, hvis det var 30 eller 60 eller 99. Jeg prøver lige at stikke hånden ind igen, og så kan I lige lægge mærke til lysstyrken herinde, hvordan den sådan ligesom ser ud. Og så prøver jeg i stedet for at trykke på 99 sekunder low heat, så kan I antageligvis godt se, at det er mindre lys og den bruger mindre effekt, har mindre effekt, og derfor så er det godt til dem, der er følsomme for varmeudviklingen, mens de hærder. Skidesmart er det. Det er heller ikke en billig lampe. Den kommer til at koste i almindelig handel 1575. I forudbestilling er der nogle særlig gode tilbud. Hentes, dem skriver jeg nærmere om. Det var det hele for i dag. Tak fordi I så med.